I denne video fra fysikforsøg.dk vil vi prøve at lave halveringstidsforsøg med barium 137, og det foregår ved hjælp af denne isotopgenerator. Og den indeholder cesium 137, som når vi påvirker den med udtræksvæske, at så udsender den her cesium 137 en beta-henfald. Og derved så bliver den til barium 137, som udsender så vores gamma-henfald, vi gerne vil måle halveringstiden på. Jeg har nu to milliliter udtræksvæske her, som jeg vil presse igennem en isotopgenerator her, for at udtrække vores barium 137. Og jeg starter min måler, som jeg har sat til at måle hver 10. sekund. Vi kan se, at tælletallene de falder støt, og når vi har fået taget nok målinger, kan vi så prøve at gå ind og kigge på vores graf og forsøge at beregne halveringstiden. Halveringstiden er meget vigtig for radioaktive stoffer, hvornår de er farlige og hvornår de ikke er farlige mere. Og i praktisk henseende har vi også brugt det meget i forhold til kulstof-14-metoden, hvor man bruger det til at datere gamle oldtidsfund. Kulstof-14-isotopen er indeholdt i alle organiske arter, og der sker der en udskiftning hele tiden af den der kulstof-14-isotop, så der er en bestemt mængde inde i hvad er levende væsen. Og i det øjeblik man dør, så stopper den udskiftning, og man kan så se, hvad kan man sige, hvor lang tid, eller hvor meget kulstof-14 er der tilbage i kroppen, og derved har man kunne bruge det til at datere gamle fund. Halveringstiden for kulstof-14 er 5730 år. Ja, så tror jeg, at vi har nok målinger til at kan udregne en halveringstid, så vi stopper forsøget her og prøver at kigge lidt på vores data. Grafen den ser jo lidt hakket ud, kan man sige, men sådan er den jo, når man laver praktiske forsøg. Så ser det aldrig lige så pænt ud, som det gør i teorien. Den officielle halveringstid på barium 137 er 2,1 minut. Og lad os bare se, om vi kan finde noget lignende. Måden vi gør det på er, at hvis vi prøver at kigge på et sted, hvor synes vi grafen, den ser sådan nogenlunde pæn ud, hvis vi kunne tegne nogenlunde en gennemsnitsstreg ned igennem vores graf, sådan der. Og hvis vi så prøver at kigge måske ud fra, skal vi sige, 700 målinger, eller 700 henfald per 10 sekunder. Der. Og det sker cirka efter 40 sekunder. Og så kan vi se, når det er halveringstid, vi snakker om, det halve af 700 målinger, må jo være 350. Så prøver vi at kigge på 350, og rammer vi henad her. Og det gør vi cirka der, ud fra 200 sekunder. Så vi tager vores 200 sekunder og minuser med 40 sekunder, og så har vi så 160 sekunder omrammet til minutter, 2 minutter og 40 sekunder. Lidt højere end tabelværdien, men det er jo det, vi har målt i vores forsøg her.